Hej alle sammen og velkommen tilbage til endnu en episode af Multiplayer på The Valley The Old Farm. Vi er ikke så mange lige nu, så vi risikerer at vi lige pludselig skal til at synkronisere. Men pyt være med det. Jeg har lige opdaget at der ikke er mere plads til, det var godt nok en lille traktor spændt for sådan en stor halmvogn. Der er ikke ret meget plads til uld herinde. Nå, det var ikke mig, der kunne stå der. Hvad er det, vi har her? Det er til halm. Vi skal have fundet noget, vi kan samle en palle op med. Der står en lille graver herovre. Der må ikke, vi kan finde en pallegaffel til den. Det var ikke det, der var på, nej. Nå, det må vi lige se. Så skal vi lige have den hisset lidt op. Åh, de skriver hej Rosu. Nu har de set, at jeg er begyndt at bevæge mig. Så må han lige skrive hej. Alle sammen. Sådan. Jeg skal simpelthen have fundet mig noget til at tage paller med. Og jeg kører garanteret forbi lige om lidt uden at opdage det. Frederik Eliassen joins the server. Nå, så kan jeg lige se, om jeg kan finde det, jeg skal bruge bagefter. Den her, den kan vi sætte lige nøjagtigt her, faktisk. Ved siden af vores brændstak. Så fik vi også lige Frederik med. Så skal vi lige se, hvad vi gør. Vi gør sådan der, og så skal vi lige noget lede. Og lede og lede. Så kan vi være rigtig lede, kan vi faktisk. Hvis vi har sådan en. Det ved jeg faktisk ikke engang, om vi har. Åh, hvad var det? Der var noget der. Men jeg ved ikke, om den bare passer til en frontlæs, eller hvad den gør. Hvor er den henne? Den står lige over ved dieseltanken. Ja, flot. Hvor har vi dieseltanken henne? Det ved jeg faktisk heller ikke. Og det har vi hernede i kælderen. Jeg drøner Hasse rundt nede. Jeg ved ikke, hvad han drøner rundt og laver. Nu må jeg hellere lige bukke mig her, så jeg ikke lige slår hovedet. Må jeg hellere køre lidt forsigtigt, faktisk. Ja, det var godt, jeg gjorde det. Ellers så jeg hamret lige ind i ham. Og så havde vi en ved siden af dieseltanken. Ah, det er her et sted. Hvor er den henne? Den står derinde. Men det er ikke sikkert, at den lige passer på den maskine, jeg har her. Jeg kunne være heldig. Det var jeg ikke. Passer selvfølgelig på en frontlæsser. Så må vi have fundet en frontlæssertraktor. Det blev lidt at lede og lede og lede. Og så kan vi bare være rigtig lede alle sammen. Nu kører jeg om min høns over. Det var flot, Rosu. Du lige holdt øje med det. Den kan vi bare smide her igen. Og sluk. Skal vi have fundet noget frontlæsserværk? Kan der ikke være en frontlæsser? Ah, det kunne der. Sådan. Så tager vi det ned med en 8340. Det er længe siden, vi har kørt i sådan en. Så det har jeg tænkt mig lige at gøre i dag. I hvert fald lige lidt. Og der stod en frontlæsser herovre, så lidt opdager jeg faktisk, når jeg kommer kørende. Ikke meget, men lidt. Og så kan jeg se, at der står halm og baller overalt. Jeg kan nok vide, om der ikke snart skal sælges noget af det. Den der, den nupper vi. Hvis vi kan. Det kunne vi der. Og så kan vi ikke se, hvordan vores skafter de står. Så ved I godt, at jeg har kæmpe problemer med at køre med frontlæsser. Jeg kan lige starte med at rydde op. Det gik da faktisk ret godt. 108 liter, det fylder faktisk rigtig meget her foran simpel. Flot, det var heldigt, jeg kan lige køre over den der gasplads, og den eksploderer, så kunne det godt være, at jeg skulle have en ny bagluge. Så når jeg lige har kørt hen her engang, så må det være nok der. Det kan de bare lige få igen. Det kan de ikke have. Nå, vi skal i hvert fald ikke have det liggende herude. Og det er vel egentlig bare græs, så tror jeg måske, jeg kan køre det her ned til alt det andet græs, der ligger og flyder hernede i siloen. Det prøver jeg i hvert fald. Så må vi jo se, hvad den siger, om jeg kan få lov at tippe det af. Det er ikke sikkert. Men vi prøver. Der er noget græs. Og det kunne jeg godt. Og selvom jeg var ved at vælte det hele, men jeg tænkte, hvis jeg nu ikke lige kører helt op, så kommer det til at ligge deroppe på kanten. Det ville da være rigtig dumt. Så videre. Mega god traktor, jeg har fundet mig her i dag. Og den her skov her, den sætter vi lige... der er jo plads her. Ah, det er måske... Jeg ved faktisk ikke, om de henter alt muligt her indenfra, eller hvad de gør. Men så får jeg nok skæld ud over at have sat den lige nøjagtigt der. Så er der ikke nogen, der kan komme til. Den her, den må passe her på. Sådan der. Så kan jeg lige køre op og fjerne dem, og så ved jeg faktisk ikke, om man bare skal køre over og sælge dem. Ej, to, det er faktisk ikke ret mange at sælge. Kunne selvfølgelig vente. Ej, der står masser af halm og alt muligt deroppe. Ja, jeg er på vej over til de der får. Det får jeg tit at vide, det deroppe i høj. Og no more place to place new pallets of wool at cheap. Nej. Det kan godt være, der ikke er det. Men nu har jeg faktisk tænkt mig at gøre en hel masse ved problemet. Hvis jeg kan, jeg skal lige lidt længere ned. Jeg skal lige sådan der. Den virker ellers ret tung. Hvor kan vi sætte dem hen? Dem kan vi faktisk sætte lige herinde ved siden af, tror jeg. Den kan vi sætte her. Det var en. Nu skal vi have en mere. Så skal vi lige hernede og kigge. Der er et sted. Så skal vi se, om jeg kan ramme den her også. Det kunne jeg selvfølgelig ikke. Hvorfor var det lige, jeg ikke kunne det? Nå. Så skal vi nok lige dreje lidt. Så kunne vi. Så skal vi bare lige have den kørt over til ved siden af. Jeg synes, der står baller overalt. Det er vi nok nødt til lige at få gjort noget ved en dag. Det, om det lige bliver i dag, det ved jeg ikke, men det kunne man da håbe, at jeg fik tid til. Vi sætter der. Så må vi se, hvad vi skal. Det her over, det trænger vel også til at blive stampet. Det kan jeg jo lige se, hvis jeg lige kører derind, faktisk. Hvor langt det er med det. Det er 100%, så kan jeg da faktisk overhovedet ikke forstå, hvorfor at dækket må dække til. Det gør jeg lige. Eller gør jeg det? Nej, det må nok hellere være med. Hvis nu de har tænkt sig at snide et eller andet, der skal derind og lægge, så må jeg hellere være. Nu skal vi finde en opgave mere. Og det kunne jo faktisk være at køre op og sælge den læshalm. Nej, det er læshalm der. Det gør vi. Den sætter vi her. Sådan. Så skifter vi lige lidt i dag. Og Patrick, han skriver, hold da op, vi har lige... Rosu, tjek lige, at du har sat growth stage til slow, der mark 1 er orange. Nå, det må vi heller lige se så. Så skriver vi lige, det er den. Han behøver ikke at få at vide, at jeg lige har gjort det nu. Haha. Nå, jeg tror ikke, jeg kan snyde ham. Var der egentlig stropper på alt det her? Det var der overhovedet ikke. Det må vi heller lige få gjort. Det der, det var simpelthen en forkert knap. Så tager vi den her, og så tager vi den lange seje tur. Og det lød ellers godt, det der. Super tænker også, at hvis det bliver regnvejr, kan du sætte tiden op. Ja, det kan jeg sagtens. Men nu venter vi til det bliver regnvejr. Det er ikke noget med, at jeg skal bakke ind derovre. Hvorfor er det, at vi aldrig har halmvogne, der er 2 hjul i stedet for 4 hjul? Det gør måske det hele lidt nemmere for mig. Kunne jeg forestille mig. Og så har vi sådan en lille traktor, og den kan faktisk sagtens slæve sådan en vogn der, hvis jeg kører lidt pænere. Jeg har faktisk selv kørt halv med en Ford 6610, og det var faktisk også sådan en stor, det var big baller. Og hvad havde vi? Havde vi 20? Jeg tror vi havde 20 på, det var en lang vogn. Så det må den her også kunne trække. Den vogn vi havde, den var lige forlængt en lille smule foran, og så... Ej, jeg kan simpelthen ikke holde den, når det går sådan nedad. Selvom jeg bremser helt afsindigt. Den var forlængt foran, og den var forlængt bagpå. Så når man kørte og skulle dreje, så skulle man ikke kigge bagud, når man drejede skarpt. For så troede man hele møg, det knækkede og væltede. Fordi den kringede simpelthen så meget, men det væltede aldrig. Og det var ikke spændt fast. Det skulle man ikke dengang. Ah, den kunne godt lige bruge 150 heste mere. Når det lige går opad i hvert fald. Og se det der halm der, det er jo ved at komme ud af siden. Der kommer vist ingen, så kan vi godt køre ud. Vi er nok nødt til at sætte dem der i gang. Tror jeg. Så må vi nok hellere lige gøre sådan der. Og dreje om, så jeg kan se hvad der foregår. Og så skal man bare kigge fremad. Jeg skal ikke kigge bagud, når man kører halm. Det fik jeg altid at vide. Lad være med det. Bliver stresset af at se på, at det måske vælter. Det gør det ikke. Det ville så være træls at have kørt 50 km, så fundet ud af, at det halve af læs, det lå nede i Gram eller et eller andet. Eller hvad byerne nu hed, dem vi kørte igennem. Men sådan var det jo. Jeg gjorde bare, hvad der blev sagt. Jeg var simpelthen så nem at have med at gøre. Lige snart det blev sagt hop, så spurgte jeg hvor mange gange. Jeg spurgte ikke hvorfor. Jeg gjorde det bare. Jeg elsker at køre traktor. Det gør jeg faktisk stadigvæk. Eller det vil jeg gøre. Jeg elsker alt hvad der kan køre. Jeg har kørt truk i mange år. Jeg elsker at køre truk. Køre bil gør jeg også. Kører mange kilometer hver år. Så derfor kunne det da lige være rigtigt. Nu er der gået hjælp mig ikke mere plads til ul igen. Det kan ikke passe. Så har jeg sat dem forkert. Ellers er det bare fordi, at det ikke er blevet fjernet i så lang tid, at der allerede står 2 nye paller. Det må vi hjem og kigge på. Så kunne det jo blive episoden, hvor vi leger med uld. Jeg ved, hvad der er derinde i skoven. Der er nok bare skov. Det kunne også være, at der gemte sig en mark derinde, men det ved man jo faktisk aldrig. Nej, det gør der ikke. Men der går helt om til en vej, der går, og det map her, det er jo faktisk kæmpestort, hvis man skal ligge og køre rundt på det. Nå, har den IC så en traktor her? Det har den ikke. Det er nok en in-game. Og så skal jeg lige se, hvor det nu lige var, vi skulle af med alt det her. Hallen. Er det ikke lige heroppe i sving et eller andet sted? Jeg er faktisk ret sikker på, at det lige er her. Så skal jeg jo lige lidt herover, så jeg kan komme rundt. Det håber jeg kan. Sidste episode, der sad vi fast herovre med en vogn, der blev gravet helt ned under asfalt. Den fik vi løs. Nej, det er ikke her. Det er ikke her. Det er næste gang. Nå, så kom vi... Eller er det? Jeg prøver at bakke derind. Åh, det kunne det faktisk godt være. Jeg er faktisk meget i tvivl. Det kan I faktisk godt høre på mig jo. Nu kan jeg ikke se noget for det træ der. Jeg vil faktisk helst gerne både se hjul på min traktor og hjul på vognen. Så passer det med, at der er så 2 kæmpe store åbninger i den lade der, og så vælger jeg at ramme den stolpe, der står lige nøjagtigt i midten. Eller gør jeg? Nej, det gør jeg ikke. Der kan I bare se. Jeg er blevet god. Sådan der. Det var jeg faktisk lidt stolt over. Jeg er ikke så stolt over, at der køreblinker til højre. Det var da mega dumt. Så fik vi lige nogle flere penge. Men vi hellere lige se, om der kommer nogen. Der kommer en der. Jeg skal også have en, der har læsset af, tror jeg. Jeg ved, hvad de kører og laver. De vasker ikke maskiner. Det skal de ikke have skyld for. Det gør jeg nu heller ikke. Så det gør faktisk ikke så meget. Fordi vi kan jo bare vaske dem, når vi kommer hjem. Jeg tænkte, nu lige starte optagelsen, fordi det der, det er vist ikke en del af Hasses mesterplan at ligge der som sådan en bil, der er kommet om på ryggen. Nå, det må vi nok hellere se, om vi kan hjælpe ham med. Det ved jeg ikke, hvordan man gør. Men I skal nok have et eller andet slags frontlæsser eller et eller andet. Nå, vi er nødt til lige at lade Hasse ligge der og spræde lige nogle minutter. Nu er jeg nødt til at hente et eller andet, vi kan se, om vi kan få ham rejst op med. Og nu er det jo så heldigt, at det er multiplayer, fordi det behøver jo ikke at være så realistisk. Så må ikke, hvis jeg tager en gummiged, så tror jeg måske, at jeg har ret store chancer for at få skovlen under ham. Så det vil jeg jo helt klart prøve. Det har jeg gjort før faktisk, med en gummiged rejst nogen op, eller en minigraver, men jeg tror faktisk, vi har en eller anden stor case gummiged. Den, det er nok lige en opgave for den. Nu kan det ikke være længe, inden jeg kan se en traktor, der ligger om på siden. Og så er jeg faktisk spændt på, om den her den er stor nok, fordi den er godt nok sløv herude på vejen. Ja, men jeg tror, den ligger der endnu. Det gør den også. Så må vi lige se, hvad vi kan gøre med den her sådan gummiged. Jeg ved ikke, om han har fået spændt fra, eller hvad han har. Det må vi lige ud og kigge på. Jeg tror, vi starter med at køre herom. Jeg vil nok give en eller anden kæmpe forsikringssag, hvis man i virkeligheden tog en gummiged og så gik i gang med... Gik i gang med at rejse en vogn og en traktor op med en silage fork. Ej, så kan jeg ikke komme ud igen. Hvad hvis jeg nu lige sænker den helt ned? Jeg skal have noget firehjulstræk og noget spær på, ellers så lykkes det her der overhovedet aldrig. Sådan der! Yes sir, Rosu, you're the man! Det var rigtig flot. Så gik tiden også lige med det. Så skriver han nok tak lige om lidt. Så kan vi hellere lige få den der foldet sammen igen, og så kan vi jo køre hele den lange vej tilbage en gang til. Og den her gummiged, den fandt jeg faktisk helt over på biogasanlægget. Så det var noget af en tur, jeg var ude på. Tak for hjælpen, Rosu, skriver Hasse. Det var så lidt. Jeg vidste bare, han var så flink. Ellers så kunne han jo have lagt der i lang tid, men... grunden til, at han væltede, det var, tror jeg ikke, fordi han kørte rundt i noget som helst sving, fordi det gjorde han jo egentlig ikke, men han skrev det laggede, og det kan jo ske, at det gør det. Ikke noget, jeg har noget synderligt meget forstand på, men fordi mit, det lagger faktisk stort set aldrig. Det gør det aldrig. Og hvis det begynder på det, så er det nok, fordi det snart går ned. Så kan vi se gården. Kan vi ikke lige sænke den der lidt? Ej, det er ikke sikkert, vi kan det. Men det var godt gået af den her Liebherr. Så skal vi ned ad den her totalt humlede grusvej. Hvis det var en skovl, der havde på, så har jeg simpelthen bare så meget lyst til at jævne det. Det kan man ikke. Og det kunne også være rigtig fedt, hvis det bare plasket, når jeg kommer haren igennem den her mudderpøl her. Men så skal vi bare til at være gummigeder. Det er nok heller ingen, der gider. Men de er ved at så der, det tror jeg faktisk, de er. Det er Martin. Det tager ikke lang tid med den store såmaskine. Den er jo ret stor, faktisk. Hvad traktor har han til dem? Og det, nu jeg kan se, en T eller andet. 57.000 i harvestindkomst. Hvorfor er det lige, der står, at der ikke er mere plads til uld? Det er jo nok nærmest, fordi vi ikke kan sætte det der. Og så ligger der... Er det uld, der ligger herover os? Nu må de lige styre sig. Jeg så faktisk også, at over ved biogasanlægget, der ligger der faktisk en hel masse baller smidt lige midt i det hele. Og det kunne jo også lige være et job for mig, at køre op og ordne det. Så kan jeg jo ligesom være lidt pedelagtig i dag, og køre rundt og rydde op. Det gør heller ikke noget. Men hvor delen skal jeg gøre ved det uld der? Det er jeg faktisk lidt i tvivl om. Jeg vil jo helst gerne have det stående inden. Og køre hen og sælge 2 paller, det er jo op ad 2. Nu blev der solgt baller. Det giver altså lidt mere end halmballer, det der græs, eller hvad det var. Det her, det er vi nok nødt til lige at skal ned i en vis højde. Ja, flot, jeg ramte overhovedet ingenting der. Nej, Rosu. Det er fordi jeg mangler mit mod, så jeg kan se hvordan gaflerne det står. Nu trykker jeg bare til på gassen, så må det bære eller brist. Er der ikke plads i et skur der? Det er der da. Vi kører herover. Sætter det lige herinde ved siden af formen. Det har jo faktisk også været deres overfragt. Må heller lige vende, for den bakker faktisk ikke så delens hurtigt, den traktor her. Jeg var nødt til lige at smige Ursusen derovre med halmvognen på, fordi jeg havde jo faktisk lidt travlt med at komme op og hente en gummiged, så vi kunne få befriet vores gode ven Hasse. Uden der var alt for mange, der opdagede, hvad det egentlig var, han havde i gang i. Fordi det skal vi helst ikke sige til nogen, tror jeg. Så opdager de nemlig aldrig. Jeg kan ikke bare gøre sådan der og så ramme. Det kunne jeg. Ej, jeg havde jo lige en god idé om, at jeg faktisk allerede havde indstillet af sigtekorn. Den kører vi også lige herovre. Den står lidt skæv på gaflen, og så passer den med, hvis vi kommer lidt skrå ind her, så er det chance for, at den står lige. Det gør den. Der. Det var det job. Så tror jeg, at vi skal se, om vi ikke kan finde en anden maskine, og så skal vi jo køre en tur mere. Nu skal vi faktisk op til biogasanlægget. Hvor tanker man, spørger Patrick. Det gør man hernede. Hvor var Patrick? Var han derovre? Følg mig. Nej! Nu kan han ikke følge mig. Der kommer en kæmpe stor majetaske der. Jeg må nok heller lige flytte mig lidt. Jo. Det er lige herinde. Så. Det tror jeg han finder ud af. Vi hellere købe væk med den traktor her. Nu fik vi da lige vist ham der. Martin han skrev faktisk også lige til højre for hvor man køber såsædet. Det var faktisk også rigtig flink, fordi det var jeg faktisk ikke rigtig helt sikker, at jeg vidste hvor det var. Jeg er lidt spændt på hvor meget køerne de har at spise. Det kan vi lige prøve at kigge. Rigeligt. Rigeligt. Nå. Og så vi tager den der. Jeg ved ikke om man kan sælge halm op på biogasanlægget. Det må vi kunne se herinde. Det ser det faktisk overhovedet ikke ud til. Det ser det ikke ud til, at man kan, fordi der er ikke noget med, at der skal være sådan en balle, ligesom derovre. Der er 2 steder her, man kan sælge halm. Vi kan faktisk godt have lavet den ene heroppe i det hjørne deroppe. Det kan vi ikke gøre noget ved. Vi skal have en halmvogn på, fordi vi skal have de der baller, der er fjernet. Der har vi været DW, det betyder, det skriver Hasse. Vi tager det med den vogn, der står her, der ikke er noget på. Det var egentlig også der, hvor jeg tog den her mini-læsser. Så kører jeg op til biogasanlæg og begynder at læse. Frederik Eliassen han spørger hvad han skal lave. Jeg begynder at stampe den der stak der. Eller køre op med gummigeden og stampe op ved biogas. Det kan jeg lige skrive. Stamp græs ved BGA med gummiged. Nå, der ligger noget hvor Mark 2 henne. Nå, det der, dem tager jeg. Dem er jeg på vej op efter. Så ikke lige helt det, jeg var på vej op efter. Men når jeg nu alligevel er skatter op, så kan jeg jo sådan set lige så godt tage dem med. Det var dumt, vi kørte op 2 mand, når jeg har tænkt mig at hente dem, der står inde på biogasanlægget. Der er langt. Det er de her store maps. Nu kom Kirsten der lige på. Hej Kirsten, det var mega godt, du lige kunne join os i dag. Martin han havde skubbet der balle ud af Mark med såmaskinen. Så tager vi den. Når vi engang kommer derop. Gab. Så må vi jo se om den balle den ligger lige her i stedet for. Jeg fik faktisk overhovedet ikke nogen som helst ting at vide om, hvor den der balle den lå han. Men spottet. Så vender den forkert. Så skal vi nok lige køre her tværs over vejen. Så tager vi den lige her, tror jeg. Det gjorde vi så ikke, nej. Nu står der igen, at der ikke er mere plads til uld. Det tror jeg simpelthen ikke på. Nå, skal vi ikke ind i vores nye kornmark. Sig mig, at der er en balle, der ligger derovre. Hvad? I himlens navn har de haft gang i. Jeg ved ikke, om det her kan lade sig gøre. Jeg kan da prøve. Det kan jeg ikke uden at sætte firehjulstræk til i hvert fald. Det kunne da i hvert fald godt lige lade sig gøre for lige at køre herom, hvor de andre lige ligger. Men vi håber det bliver på. Ikke vælter af, for så er jeg overhovedet ikke et hak bedre end alle de andre. Nå, nu tændte der lys i huset derinde, eller hvad var det? Det tror jeg faktisk det var, eller så er der gået ild i den. Det ligner faktisk som om der er ild i gardinen. Det er der nok ikke. Wow, hop! Vi sætter den der. Der ligger halm over alt. Hvad har de her været herop? Kan man smide dem ned i? Kan man sælge dem herop eller hvad? Er meningen. Og der ligger halm op på et tag. Nej, jeg tror ikke, at vi kan sælge dem her. Det er måske dumt at prøve at smide en ned i. Jeg kan da prøve at holde den hen over. Nej, det kan man ikke. Vi læser dem. Det er derfor, at nogle gange er det lidt en ulempe, at jeg ikke kan sidde ved spillet hele tiden. Det er, at der er nogen, der synes, de er så sjove. Og de kan ødelægge det for de andre, men det gør ikke spor, fordi jeg kan lave en god video ud af det, så der er nok mange, der vil synes, de er nogle kæmpe fjolser. Det synes jeg ikke. Jeg er ligeglad. Hvis man ikke har andet at give sig til end at ødelægge det for alle mulige andre, så er det jo det ens fantasi rækker til. Og det er også okay, dem skal der også være plads til. Det er bare min mening om det. Men det er mega godt, jeg elsker at køre læs. Fordi jeg er så mega skød til det. Jeg skal nok få det lært en dag. Jeg vidste faktisk ikke, der lå så mange herovre bagved. Og der kan jo faktisk stå mange åbninger. Jeg tror faktisk bare, at jeg starter med 2 ad gangen. Og se om jeg kan nøjes med at fylde bunden af vognen. ned her med den der ovenpå. Nej. Jeg tror faktisk, at det man siger om dem, der kører ødelægger det for alle andre, man kalder dem for trolls. Jeg ved ikke lige, om det betyder trolde. Men det er der mange, der kalder dem, i hvert fald i udlandet. Jeg vil kalde dem for fools. Og hvis man er i tvivl om, hvad det betyder, så kan man jo gå ind på Google og oversætte. Og det er ikke noget med fugle at gøre. Så nu fik vi lige penge i kasse igen deroppe. 50.000. Vi har godt nok og mange penge efterhånden. Hvad skal vi da med alle de penge? Ah, den der må jeg nok hellere lige få rettet en lille smule op. Den står faktisk ret skæv. Nu kan det godt se ud, som om det snart bliver gråvejr. Så begynder det at regne. Så ved jeg, at der er mange, der rigtig gerne vil have, at jeg spoler tiden frem. Det gør selvfølgelig også bare at gøre. Men ikke lige med det samme. Kan vi lige tage den, der er lige fra. Det var faktisk ikke med vilje, at jeg satte den. Men det kunne jeg egentlig godt have påstået, men det var det faktisk overhovedet ikke. Jeg er simpelthen så ærlig. Hver gang jeg laver noget skidt, så siger jeg det. De to ensilageballer tror jeg egentlig bare, jeg kan herpe op i og sælge. Det tror jeg godt, man kan. Lige to mere. Hvis jeg altså kan komme ind og få fat i den derinde. Det må jeg lige se. Der er faktisk også et eller andet med noget baller op over tag. Åh, jeg kan da komme igennem her. Eller det er tæt på, jeg kan komme igennem her i hvert fald. Så havde det jo faktisk været en rigtig god idé, hvis jeg havde sænket gaflerne, sådan at jeg kunne tage den her. Jeg ved ikke, hvor godt de triller. Jeg kan ikke komme derind og smide den oven på den her. Ej, så triller den måske af. Nej, jeg tror faktisk heller ikke, den vil gøre rigtigt, fordi de er jo faktisk en lille smule... de bliver lidt flade i det, når de bliver stakket. Der skal jeg godt nok køre forsigtigt op ad den rampe der. Ah, for sent. Nå, pyt med det. Jeg fik dem ud, og det var det, det galt om. Så håber jeg bare, at de kan passe herned i. Ikke sikker. Det kunne de godt. Så fik vi i 5.880, og så er der bare ikke mere plads over ved forerne. Igen, det passer ikke. Det kan simpelthen ikke passe. Så er det fint, de der uld, det er spawner eller et eller andet sted, som de så flot kalder det. Det der, ikke? Og Rosu, det var simpelthen amatøragtigt kørt. Kom så derned. Tak. 5.880, der er kater. Lige i kasse. Så skal jeg op og have fat i den der. Jeg er sikker på, at der er nogen, der har tænkt, ha, den får de aldrig fat i. Det eneste, de bare lige havde glemt, det var, at jeg faktisk også spiller med. Ej, den kunne I andre også have taget med. Jeg tror, dem, der har sat den op, de har tænkt, det går ikke. Men det gjorde det. Det er så nemt at rydde op. Og når jeg så siger det, så tænker de, nu skal vi godt nok ind og ødelægge noget mere, men det kan I bare gøre. Rydde bare op en gang til. Fuldt det ligegyldigt. Jeg gider slet ikke hisse mig op over. Jeg kan lave gode videoer af at køre og rydde op efter fugles. Hvis der altså ikke bare er en, der har kørt lidt vildt med en vogn. Nu skal jeg passe på med, hvad jeg siger. Pyt med det. Det er tilladt for alle at være med. Og lige om lidt, så skriver de alle sammen, om jeg ikke gider at spole frem. Hvad skal vi nu? Vi kan ikke høste i regnvejr. Det var første, der skrev. Nå, skal jeg lige spole frem. Ja, så tager vi lige en dag mere, eller? Jeg nåede jo ikke at stoppe! For delen! Jeg tror, vi har fundet en bug på det map her, ellers er det bare fordi, at der står så meget ud derovre. Det kan være, at det kun er mig, der kan... Det er kun er mig, der kan se det deroppe. Ja, nu skrev Patrick, så gik tiden der. Jamen, jeg nåede faktisk ikke at få den stoppet. Det var faktisk overhovedet ikke meningen, at jeg skulle køre en hel dag over. Det er jeg ked af, gutter. Jeg var simpelthen ikke hurtig nok på knapper. Så er vi snart færdige. Vi kan jo sælge det. Tjene lidt penge. Jeg er altså nødt til at finde ud af, hvad det er med det uld der. Åh, er der ikke noget med, der måske en eller anden, der har sat en eller anden slags maskine ind i den hal der? Den gule maskine derinde, jeg ved faktisk ikke, om det bare var et objekt, der stod på mappet, eller om det rent faktisk er en maskine. Det må jeg hjem og kigge på. Jeg skal have fundet ud af det. Jeg er lidt træls at få den besked der hele tiden, om det er uld. Bum, så fik vi lige fat i dem, så mangler vi vist kun en balle. Mangler vist lige 3. Ej, har jeg så fået fat i en under? Det var da dumt. Ja, så sætter jeg den der igen. Skal der overhovedet ikke være sorg? Så er jeg nok nødt til lige at køre lidt herom på siden, så jeg lige kan få drejet inden jeg tager en fælde, så har jeg jo fat i den meget skæv. Prøver vi det der? Og drej. Og ned, så jeg ikke får fat imellem. Sådan der. Yes, sir. Det ender med, at jeg får det lært. Ej, nu den her, sådan en minilæsser her. Jeg har faktisk kørt rigtig meget i Losberg til dem, der har set min allerførste video. Næsten de første. Jeg havde sådan en her. Den er bare lækker. Men ikke vi kan komme igennem de sten herovre. Kom ind og få fat i den der. Det kan vi. Ja, vi ved de har kørt og lavet. Simpelthen kørt og mordet sig. Rigtig meget, tror jeg. Haps. Det kunne være, at jeg skulle spørge, hvordan det halmen det kom derud. Det kunne være, der var nogen, der vidste. Ej, så dårligt kan man ikke køre. Så er det i hvert fald, fordi man ikke har forstand på at spille. Hvis det er, fordi man bare lige har haft travlt. Det er simpelthen, fordi man bare har tænkt, ej, jeg skal lige prøve at se, hvor mange jeg kan smide rundt på hele mappet. Og sådan, og sådan, og sådan. Åh, det var da nemmere heroppe fra. Hvor mange fik jeg egentlig sat på nu? Nu trykkede jeg bare 100 gange. Ikke nogen. Det var ikke ret godt. Sådan. Og ind der. Og så skal vi lige den anden vej. Så går det hele faktisk meget nemmere. Så er det bare langs igen. Nu skal jeg op ad en total stejl bakke med den her lille mini teleskop. Jamen det er vel egentlig en teleskoplæsser. Jeg ved ikke, om den også skal hejses op. Det tror jeg faktisk ikke, den skal, fordi nu kan jeg jo faktisk overhovedet ikke se noget som helst. Jeg kører altså med den hernede. Det er bedre. Der kommer ikke nogen der, der kommer ikke nogen der. Så er vi dem, der har sagt møgen til BGA. Og så siger vi også møgen til her, hvor vi sælger alt det strå her. Fordi hernede i lidt længere nede sydpå, hvor jeg kommer, der kan man sige møgen til alt. Alt. Der er ikke noget, der hedder hej og farvel og godnat, og det er bare møgen. Det betyder bare det hele. Det er mega nemt. Nej, jeg siger det faktisk ikke. Jeg siger ikke møgen. Det er vist mest syd for at komme ud. Så nu skal jeg faktisk lige til at prale af, hvor nemt det er at bakke med sådan en vogn her, så sådan en knækstyret. Men det stoppede jeg jo lige med. Det kan jo faktisk gå grueligt galt, når jeg begynder at prale af, hvor god jeg er til et eller andet. Men det gik. Så var det penge igen. Så skal vi lige den her vej ud. Sådan, og det åbnede også for mig. Så må vi hellere køre hjem, og så skal jeg finde ud af noget med nogle får. Så er jeg tilbage igen. Det er blevet lidt mørkt. Det er blevet lidt senere på dagen. Nu pev det lige fra min mikrofon af, men og de har fået dækket siloen, det er blevet flyttet. Jeg har ellers lige påtænkt mig, at jeg skulle i gang med at gøre ren, men nu kan jeg lige flytte den her, så kan jeg lige gøre ren herovre foran. Det er rigtig været i gang. Klokken er 19:44, det er mørkt. Jeg er jo nødt til lige at holde en pause. Så derfor er det blevet lidt senere på dagen, men det er jo fuldstændig ligegyldigt. Martin, han har solgt mark nummer 1 med solsikker. Super. Så skal vi nok have et skærbord til det snart. Ford. Der. Jeg kan se den. I horisonten. Prøv at se sådan en map. Det støv. Man kan se støvet. Og det bevæger sig oven i købet. Det er så godt lavet. Og hvad er der på den? Der er lidt af det hele. Der er sådan. Vi kan lige smide den der. Få den hisset op. Og så kan vi bakke ind i den. Det var flot, Rosu. Og hvor satte jeg nu lige skoven han? Det gør jeg vist hernede i kælderen. Jeg ved ikke hvorfor jeg kalder det kælder, men det er fordi jeg kører nedad. Det er ligesom ned i en kælder. Jeg kan vi lige sætte den her. Den kan vi lige sætte herinde, så den ikke står i vejen, hvis det skal have fat i såmaskinen på et tidspunkt. Så har jeg jo nærmest også bare lavet noget forskelligt. Det er faktisk dejligt, at jeg bare kan køre og hygge mig med nogle forskellige småjobs. Jeg prøver at gå i gang med at vaske maskiner, men så lang tid har jeg ikke lyst til at optage, for det kan godt være, at det kommer til at tage lige rigtig lang tid med så mange beskidte maskiner. Jeg kan lige kigge ind i kostanden og køre forbi om, hvordan det ser ud derinde. Der kunne også godt trænge til at blive gjort rent inde. Så det kunne vi jo også lige gøre, når vi er i gang. Sådan, og lige tilbage. Så er jeg spændt på, om de kan tage det. Det er ikke sikkert, de kan det. Det kommer an på, om den snitte der, den lige har læsset en masse græs af herovre foran. Vi tager lige den sidste chat, når vi er i gang. Den kom der. Det er mærkeligt, at skoven... Åh, den bliver lidt beskidt, kan jeg se. De kan ikke have noget som helst. Nå, men jeg kører lige det her væk, fordi... Ej, jeg kan... det kan være køren, de kan have det. Det er kun... der ligger op alder herinde midt på gulvet. Mærkeligt. Bum. Og nu får vi da næsten fyldte skovl, tror jeg. Vi tager lige en tur mere. Se, man, der er en, der har åbent ud til. Det var forkert vej. Derud til. Det må man kunne lukke det derude. Næh, der ligger ikke mere. Så kan vi se, om de kan få det. Der skal også mose ud herinde, kan jeg se. Det er kuti. Det var bare godt. Min skov, den skal lige stå lige ud. Sådan der. Og hvor kører vi det møg hen? Der står noget der, vi kan mose ud med. Så kan vi jo lige passe den, sætte den her inde i stallen. Sluk for den. Og næste maskine, vi tager den der. Så vi smider møget her, kan jeg se. Hvordan åbner vi det her? Det gør vi der. Sådan, som vi håber de ikke stikker af. Kan vi lige starte med at bakke op i en mødingstak. Jeg vidste godt få det gjort ordentligt. Og så er jeg spændt på, hvor mange gange vi skal fylde skål på den her. Ja, et par gange, tror jeg. Det er også en Liebherr. Læs nu bare af. Tak. Skal have stakket godt op, for kommer nok til at lægge mig et på et tidspunkt, hvis vi ikke begynder at køre noget af det ud. Men det kan vi jo selvfølgelig gøre næste gang. To mere, tror jeg. Det må godt nok være tungt. 4500 liter næsten af det her møg her. Vi ser om vi kan få et stakket heroppe i hjørnet et eller andet sted. Uden at hælde det ud. Over det hele. Så. Jeg havde jo lidt en afstemning om, vi skulle stoppe det her map her, så finde på noget andet. Men der er så mange, der er helt vilde med det. Jeg synes, det er mega godt, og det er mega sjovt. Så derfor stopper vi jo selvfølgelig ikke den her multiplayer. Og det er jo rart at få at vide, at når vi laver et eller andet, så er der rigtig mange, der godt kan lide det. Der er en med det. Sådan her. En skovlfuld mere. Og ind i muren. Det var faktisk ikke så godt gået, Rosu. Det der, det kan jeg lige så godt sige. Det får du ikke store point for, hvis det har været ude ved en arbejdsgiver. Nu er det heldigt, det er min maskine, men det kunne give ballade sådan noget der. Åh, det var måske lige... Der ligger lidt endnu, jeg vil altså have det hele med. Nå, der lå faktisk alligevel mere end jeg troede, der lå faktisk over 100 liter. Se, Martin han er ved at sælge et eller andet. Der giver nogle penge i kasse. Sådan. Det var småjobsene, vi ordnede den her gang. Skal jeg lige have den der ned. Sådan der. Og sluk. Og ud. Og luk. Sådan. Det var det, vi nåede for den her episode. Den blev lige lidt kortere, end den plejer at gøre, men jeg blev desværre lige afbrudt med det her. No more space to place new pallets of wool. Det skal jeg overkigge. Vi stopper ikke lige nu. Jeg skal over og finde ud af, hvad det er med det uld der. Det kan simpelthen ikke passe. Der er jo ingenting. Det er den der. Det er det eneste, det kan være. Det er det eneste, vi kan prøve at flytte. Det prøver vi. Og så håber jeg simpelthen snart, at der popper noget uld frem. Fordi ellers så er det jo spild af penge, at de får. Så nu er der ikke mere herinde. Kan vi lige sænke. Sådan. Så er der ingen, der kommer til skade på den. Jeg kan simpelthen ikke forstå det. Hvor... Nej, det kan jeg ikke. Nå, det skal jeg nok heller ikke. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.